Hvad så, YouTube? Det er mig, der er tilbage. Det var Toshis. Og ja, jeg er lidt... Ja, jeg er på mod stranden. Jeg sprunget derinde med en kiste. Så prøver jeg bare lige at flygte. Det lykkes aldrig. Hvorfor? Jeg sætter lige tømmerne af items af. Sådan der. Jeg er lille pattebarn. Jeg prøver bare så at finde. Okay, det her, det gør jeg altså bare for at vi kan finde en ø. Så jeg flyver altså lige lidt tid. Men jeg kan se, der er hav, der er hav, der er hav, og der er vand, og der er vand, og der er sand, og der er jord, og der er jord, der er sand, der er vand, der er jord, der er sand, der er vand, der er blæksprutter. Der er ikke blæksprutter. Land. I det mindste med et træ. Ikke så stort land, men vi kan vel overleve. Oh shit, kunne I høre det? It's shit. Jeg skruer lige lidt ned. Og ja, den er svær, så derfor putter jeg den på let. Nej, normal. Jeg skal lige have noget træk. Simpelt. Stå og slå ned. Og så få noget træ. Dejligt, men alt træ. Dejligt træ. Dejligt. Det kender jeg vist godt. Ja, ja. Træ. Alt ser så fræk ud. Ja. Med træ. Nu lad os også lige få mig en lille bitte smule. Lol. Wow. No. Tror lige at skaffe mig noget lys. Så hopper jeg lige herop. Og så tager jeg det der træ. Og æble. What? Sætter den der. Undskyld, jeg er lidt lav, men det er fordi min mikrofon. Der. En mikrofon er rimelig dårlig til at opfange min lyd. Undskyld, der kommer lidt skud i telefonen. Men nu er jeg forresten. Er det ikke dejligt? Jeg har lige rundet en ny kanal. Jeg har lige rundet 2000 subs. Ej, jeg har startet en ny kanal, der hedder Toshis. Og Toshis kanal er sådan set, det går ud på at have det sjovt, kan man godt sige. Og det går også ud på at overleve. Jeg må sige goodbye, og jeg håber, vi ses igen. Så se.